Jeg blev vækket i morges af, at de rensede alle vores skraldespande. Og mit soveværelse er her. Jeg har to... Jeg har to vinduer åbne, fordi der er fucking varmt. Og det, der sker, er... At et... Der er en maskine, der tømmer skraldespandene. Lige der. Så bliver de kørt herover. Hvor du kan se, der ligger en masse... Står en masse grønne skraldespande. Solen er der. Så bliver de kørt lige derover til. Hvor der så er en tosse med en højtryksrenser, der renser dem alle sammen i flere timer. Det var ikke særlig nemt at sove fra efter klokken 8. Lige nu er jeg i gang med at lave noget te til Puk. Fordi hun er lige kommet hjem fra skole. Fordi hun har det rigtig skidt. Så... te. Jeg skal lige ud og købe ind. Det er mig, der står for alt i dag, fordi Karoline er sent fri. Så ja, jeg løber lige i brugsen, køber ind til aftensmad og noget uldvask, og så yay, damastik. Og så er der i morgen, der er første skoledag, så det bliver fandme rart at komme ud og lave noget igen. Nå, afgang. Jeg er næsten hjemme igen. Det koster mange mennesker at købe ind her kl. 12 på en mandag. Hvad laver I alle sammen ud? Der er I alle sammen fri, eller hvad? Et bad senere føler jeg mig en smule mere som menneske. Jeg er stadigvæk snottet. Jeg har stadigvæk en knaldende hovedpine. Jeg tror, jeg er ved at blive syg. Fuck. Nå, jeg skal op og hente Hugo. Jeg er ret sikker på, at det er Puk, der har smittet mig, by the way. Fordi hun startede med, hvad hun ligger ovenpå. Men ja, jeg skal hente Hugo. Karoline har først fri klokken 5:30 i dag. Så jeg skal hente Hugo. Skynd mig hjem, lave mad. Så for det klar til Karoline, hun står kommer ind ad døren. Så hun kan spise og tage med Hugo til svømning, så ja, mandagstress. Der er så lidt en ting, man meget nemt opnår med sådan nogle solbriller, som jeg har på her. Man ligner meget, meget nemt et arrogant røvhul, når man kommer til at ræve over tilbage. Pisse lort. Nå, hipsters on the way, nu skal jeg virkelig afsted. Det kunne godt lade til, at vi får et rigtig lort at være. Det ligner i hvert fald regn, det der. Så er jeg på vej hjem igen. Hugo er styrtet afsted med sin cykel. Jeg ved ikke lige, hvor han kører hen. Han er lige hernede om hjørnet sted. Og jeg skal bare hjem og lave mad. Kors. Heldigvis er det noget, der skal bare rives i en gryde og så i ovnen, så det er nem mad. Men det er ikke lige det, jeg har lyst til. Jeg har mest lyst til at lægge mig ned og sove. Den er altså lidt badass, den der. Det ligner næsten en security car til et eller andet. Nå, man ved ikke. Den er i hvert fald griner. Jeg er kommet hjem, Hugo styrtede udenfor for at lege. Jeg skal lige hurtigt rydde noget mad sammen. Kartofler, tomater, hvidløg, kyllingelår, og så, hvad hedder den? Basilikummen herovre. Skal ryste sammen til en gang ind i ovnen og stå og hygge sig. Så det vil jeg lige gøre så hurtigt, jeg overhovedet kan. Jeg har allerede renset kartofler, så halvvejs. Så er det hele sådan groft skåret klart. Lige der. Der skal bare laves nogle overlår, som skal lægges ind over. Der skal salt, peber og noget olivenolie på. Og så skal det der i ovnen i halvanden time ved 175 grader. Så det er nem mad. Nu lige sidste etape. Så er det klar til at komme i ovnen. Jeg er sådan virkelig ved at blive syg. Karoline er lige kommet hjem. Jeg har fået dækket bord. Maden ser sådan her ud. Og det er fandme lækkert. Og det er sådan virkelig crispy kylling med tomater, og det er mega nemt at lave. Så det er lækkert. Nu skal jeg bare lige have kaldt familien til samling, så vi kan få noget mad. Der er mad! Kommer I? Ved du hvad, Hugo? Ja, vi kommer. Fantastisk. Vi har en Puk, der er syg. Her er det Karoline, der lige er kommet hjem. Og en Hugo. Vi må. Ja. Skat, tag noget mælk for fanden. Men det var altså ikke sandt. Og Hugo er der ved at spise så tyk, så han kan komme til svømning, ikke også?
Det er sådan lidt, vi har en syg og en rask side af bordet, og mig er pukket tydeligvis på den syge side. Nå, der er mad. Jeg vil spise. Jeg har en syg side. Det kan jeg godt forstå, Puk. Det gør vi alle sammen. Vi havde alle sammen at være syge. Så, nu spise. Nede bag ved Føtex. Okay. Ja. Nå, Karolina og Hugo på vej ud af døren. Jeg har knaldende hovedpine, så jeg lægger kameraet fra mig nu. Nå, overlovet er ked af. Jeg lover, han er død. Hej. Hej. Så ja, jeg lægger kameraet fra mig nu, fordi jeg har knaldende hovedpine. Og ja, det kan være, at vi streamer lidt i aften, hvis jeg magter at spille, ellers så... Så ses vi bare i morgen, så at sige. I morgen er første skoledag, så der håber jeg fandme, at jeg er friskere. Nå, anyway, tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Stay awesome. Og jazz og så videre. Ja, hej.